Hej, jeg hedder René Kim. Kamikazes video tager ud af, og her er en om Koma Club. Ja, hvor er vi henne? Siger vi Koma? Er du ja. Har du var det? Men du var ikke. 10 Jeg hedder Lise, og jeg skal til Koma Club. Altså, har jeg spurgt? Du skal have den her. Godnat, det er jo sent på aften. Vi er ude på Islands Brygge til Koma Club Fest i anledning af Kenneth Bagers 50 års fødselsdag. Jeg har været med næsten fra starten af. Yeah, og så har jeg ikke været... Du er rigtig... Jeg er en af de gamle, ja. Yeah. Men så har jeg så faktisk heller ikke rigtig været der siden. Og så først i dag er jeg her så. Yep, og vi er lige nu til Koma Fest ude på Islands Brygge. Holy fuck! Det her, det er jo fuldstændig åndssvagt sindssygt. Ja, hvor er vi henne? Siger vi Koma? Er du enig? Ja. Har du var det? Men du var ikke. Hvor er vi henne af? Vi er på Islands Brygge. Koma! Det fedeste! Okay, Koma-fester, som har været rundt i et levende Salvador Dalí-billede. This is fucked up! René Kim! René Kim! Koma! Hvor er vi henne af? Hvad hedder du? Hvorfor? Jeg tror, hvis nok, at min kropsholdning siger nej, tak. Alt er for lækker. Hvor er vi henne? Siger vi Koma?